Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 3, finally, af Ultimate Team projektet. Inden vi går i gang med videoen, så er der nok to ting, jeg går ud fra, at jeg allerede har lagt mærke til. Et, jeg er et helt andet sted, altså helt andet baggrund, what the hell er der lige sket? To, jeg bruger en lidt dårlig mikrofon, jeg plejer, den sidder faktisk på et headset. Det første, det er, altså, jeg er faktisk hjemme ved min kæreste lige nu, fordi jeg er flyttet herhjem i, jeg er på besøg. Den anden måde at sige det på, flyttet her. Altså, jeg er på besøg i nogle dage, og jeg har egentlig taget hele mit setup med, fordi hun er i skole lige nu, og jeg tænkte, det er fantastisk, det er perfekt, hvis jeg kan jo bruge, hvad kan man sige, fritiden eller whatever, til lige at få optaget lidt videoer og sådan lidt af værd. Og det er altså også grunden til nummer to, at jeg har en anden mikrofon, fordi jeg har simpelthen ikke magt at lave hele min mikrofon med og armen til osv. Så derfor bruger jeg bare lige hendes headset her. Mikrofonen er heldigvis okay faktisk, jeg har testet den, trust me. Jeg ved, at den ikke er helt i top, obviously. Altså, man kan ikke forvente meget af en, hvad kan man sige, en mikrofon, der sidder på et headset, men jeg synes faktisk, den er fin nok, den er okay behagelig at lytte til, og jeg håber også, at det ikke vil gøre jer noget heller. Så det er bare to lynhurtige ting, der bare lige skulle opklare, så I ikke tænker, der er noget helt galt. Jeg er altså bare lige hjemme ved hende i nogle dage. Så ja, now you know. En anden ting, jeg vil sige, det er altså også, der er, FIFA-turnering på noget, der hedder Storms Pakhus i Odense på søndag den 18. november. Det koster kun 50 kroner at deltage. Virkelig billigt, og du kan altså vinde virkelig mange fede forskellige præmier. Der er et link til det nede i beskrivelsen. Det er som sagt Storms Pakhus i Odense søndag den 18. november fra kl. 10 til 17, mener der er noget i stil. Det kan man i hvert fald læse derinde. Jeg kommer til at være der hele dagen, så hvis jeg har lyst til at komme ned og snakke og hilse og få taget billeder eller whatever I har lyst til, så skal I være velkommen til det. Jeg er dernede som sagt hele dagen og kommer til at kunne hilse på jer alle sammen. Så jeg håber rigtig meget, at I vil overveje det. Eventuelt også komme ind og få deltaget og støtte op omkring det, for det er faktisk virkelig, virkelig fedt. Så jeg håber i hvert fald, at vi ses dernede. Nu var det praktiske ordnet, så skal vi altså bare hoppe direkte ind i selve det, videoen faktisk skal have. Om, og det er altså selvfølgelig Ultimate Team projektet. Vi kan se vores hold her. Vi ved altså godt, hvordan det er gået i de to første episoder. Vi har fået en kamp, eller vi har fået en sejr og et nederlag i hver episode indtil videre. Så det er sådan set okay et eller andet sted. Vi har fået den her pakke, hvor man får en hel masse e-sports, klubbers trøjer. Team Liquid, den kunne man også få sidst år, hvis man var så heldig at kende begge den. Man kan få hashtag United, Vitality og så videre, alle de her trøjer her. Jeg ved ikke, om jeg tænker mig at bruge nogle af dem. Måske kunne jeg godt finde på det faktisk. Men det ser vi sgu lige på til den tid, indtil videre, så lader vi dem selvfølgelig bare lidt til klubben. Så skal vi til noget, der er lidt sjovere, fordi i sidste episode, der spurgte jeg jer derude, hvad skal min klub hedde? Man kan give den et specielt holdnavn. Jeg spurgte jer alle sammen, hvad skal den hedde? Skriv noget i kommentarerne, jeg finder ud af det i næste episode. Og der kommer altså en hel masse gode og forskellige klubnavne, som, hvad kan man sige, forslag fra jer derude. En hel masse forskellige fede og også ret sjove navne, og det var faktisk utroligt svært at vælge. Der var dog et klubnavn, jeg ikke kunne stå for. Of course. Hvad ellers? Grunden til, at vores forkortelse den er shop, det er fordi, så ved folk, de skal gå ind og shop til Opinji. Of course. Gratis shoutout, basically Opinji. Altså, tak mig senere. Ellers er der også ikke så meget andet, der skal ordnes. Jeg tænker sådan set bare, at vi skal mere eller mindre ind i en kamp her. Jeg vil lige tage et kig på holdet, fordi vi lavede jo nogle udskiftninger i sidste kamp, fordi der var lidt problemer med noget fitness og sådan noget her. Men vi kan faktisk se, at alle spillere næsten har rimelig god fitness. Der er selvfølgelig lige vores centerback og vores angriber, som er sådan... Ja, ikke lige helt på toppen. Laborte, kan vi jo indtil sætte ham her Hogge ind. Der var faktisk en i kommentaren, der skrev på min sidste episode, at han var sådan en okay spiller. Selvom han ikke er hurtig, men han er god til at afslutte. Det kan vi jo egentlig også se, hans shooting er faktisk pænt god. Hvorfor kommer Fortnite? Seriøst, Fortnite kommer altid op, når jeg prøver at optage. Jeg har siddet og spillet, FIFA de sidste mange dage. Flere timer, der aldrig kommer noget. Øjeblikket, jeg vælger at optage, så kommer Fortnite. Fuck, jeg spiller ikke Fortnite. Okay, fuck Fortnite. Men som sagt, der er en, der skrev ham her, og Hogge, han faktisk kunne være rimelig decent, og vi kan altså se rimelig høj, rimelig stabil spiller generelt, så jeg tænker altså, at vi lige skal give ham en chance, lad os se, om han kan noget specielt. Og så skal vi også have en anden centerback ind i stedet for ham her, og der tænker jeg, hvis vi nu gør sådan her, så smider vi bare Laborte, eller Cabell hedder han selvfølgelig, ind her, og så tror jeg faktisk, vi er pretty det kommer så ikke til at ske. Jeg vil have skiftet ud af ham her, som jeg har siddende hernede, men han er sgu også træt. Så jeg tror, vi laver en helt anden løsning, og det er altså, at vi fyrer ham her, vores COM hernede, og så sætter vi i stedet for Laborte ind som vores en offensiv midtbanespiller. Det vi gør. Så er vi klar til at spille. Og det hold, vi skal spille imod, ser sådan her ud. Wow. Vi kommer nok til at få lidt tæsk. Noget der er værd at huske også, det er, at det her det er vores sidste placement-kamp, inden vi finder ud af, hvilken division vi kommer i. Som sagt, to sejre, to nederlag indtil videre, så jeg tror sådan set ligegyldigt mere eller mindre, hvad der sker i den her kamp her. Så
Og min modstander, hvis jeg skår det. Jeg tror ligegyldigt, hvad der sker i den her kamp her, så ender vi nok i Division 5. Det er faktisk fornuftigt nok spillet her. Ahorke, han er desværre ikke særlig hurtig. Har bolden endnu. Vi finder faktisk en Laborde der. Kan vi finde ham igen måske? Det kan vi faktisk godt. Hvad? Okay. Hvad skete der helt præcis lige der? I mean, okay, kampen talte sådan set ikke, så det ting, jeg ved godt nok ikke lige, hvad der skete der, men hey, vi fik da klaret et objektiv, som er at spille ind i det kamp i Division Rivals. Vi får 100 coins og en positionsskifter. Det er faktisk ikke så dårligt igen. Vi har sådan set 900 coins nu, vi burde vel egentlig bare gå ind og opgradere en spiller med det samme. Betyder det så også, at vi faktisk får... så får vi faktisk de her spillere her, får så den her pause her, hvilket er fantastisk. Jamen, det er sgu da meget fint egentlig, hvis vi så lige smider kapellen der, og så fyrer vi igen. Hvem havde vi egentlig her? Havde vi ham her? Jeg kan ikke engang huske, hvem vi havde på offensiv med. Det var nok, jeg tror godt, at vi gjorde sådan her, og så havde vi kapellen deroppe. Det kan jeg sgu egentlig ikke huske, men jeg tror, det er sådan, vi kommer til at køre det lige nu. Eller faktisk ikke helt. Fordi, vi skal selvfølgelig også have bort inden. Fordi vi skal altså ud og have en spiller, og jeg tænker, at det er ret åbenlyst, at vi opgraderer enten en venstre eller højre back, så det vil jeg lige få gjort med det samme. Kunne det være andre end selveste Mendy fra Lyon? 4 stjerner, 4 stjerner, hurtig, god til forsvar, god fysik, god dribling, god aflevering. Han kan det hele jo. Venstre back, kun 850 coins, kostede han utroligt billigt for sådan en som ham, og han passer jo perfekt ind på det der hold der. Det var simpelthen så åbenlyst en beslutning at tage og skulle vælge ham ind på holdet. Jeg ser lige om der er andet, vi sådan, jeg ved ikke helt, kan vi få højere kemi på en eller anden måde ved at bytte rundt? Vi kan sådan set godt være at bytte rundt på de her to her, men det er sådan lidt, det får jeg sgu ikke så meget ud af. Så skulle jeg næsten gøre det sådan her. Det hjælper heller ikke. Ved du hvad, vi lader være med at tænke over det. Jeg synes egentlig bare, vi skal hoppe ind i, ja, endnu en kamp. Som sagt, vores femte og sidste placement kamp i Division Rivals. Lad mig sådan helt seriøst spørge, når man spiller de her placement-kampe, ikke, møder man så også andre spillere, der også selv spiller placement-kampe, eller møder alle de spillere fra divisioner, fordi det kan simpelthen ikke, du kan simpelthen ikke komme og fortælle mig, at du så mange måneder inde i FIFA har sådan et vildt hold, og ligesom ham før, alle de andre gode, jeg har mødt, har sådan et hold der, og stadig ikke ligger i en division endnu. Så mange måneder inde i FIFA, eller så mange måneder, så lang tid inde i FIFA, det tror selv over en hel måned siden. Hvordan? I don't know. Okay, whatever. Det er faktisk rimelig fornuftigt spillet Laborde. Ah, det er selvfølgelig... Ja, han er venstrebenet. Jeg skal ikke skyde med hans højre. Den går ind alligevel. Okay, jeg kommer til at trække ind til Labordes højre ben. Han er selvfølgelig venstrebenet. Men på mirakuløst vis, så ender bolden op i fødderne på Konati. Don't ask me how. Jeg ved legit ikke, hvordan. Det der, det er simpelthen så et. Og den måde, han også bare lige flikker den videre med skulderen. Rent scripting det der, man fuck it, I'll take it. Well, og nu står vores modstander stille. Og han har en måde om en pause. Lad os lige hurtigt score til 2-0 først. Lad bort det. Okay. Men så skyd den ud over, så kan du pause. Vil du rage quit eller hvad? Er det det, du vil, makker? Så gør det. Ikke. Nej. Okay, du vil ikke engang rage quit. Nå, Tobias, vi kan lige så godt skifte det ærligt ind på offensiv midt. Fordi, ja, vi har vel egentlig brug for al den hjælp, vi kan få i den her kamp her, så lad os bare gøre det. Det er lidt uheldigt, vi ikke rigtig får fat i bolden her, synes jeg. Kan vi få den her måske i stedet for? Come on, han skal jo heller ikke få de der heldige bolde med. Lad nu være, EA, for fuck's sake, altså. Kan man ikke lukke et mål ind uden i FIFA 19, uden at man skal have taklet den 5 milliarder gange inden for helvede? Det er ikke så godt. Kan vi faktisk samle op på bolden her igen? Lidt hård aflevering ind i fødderne på Laborde. Det er faktisk fantastisk glad, Laborde. Skyder over målet derfra. Masser plads. Det er modstanderen der. Vi skal bare ind på kroppen af ham. Nej, please don't do this. Oh my god. Oh my fucking god, vi blokerer og blokerer og blokerer, og den ender bare, altså, den kan jo ikke lægge bedre til. Og på mig, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad man gør. Den går bare ind alligevel.
Sådan er det åbenbart. Åh, så er der sgu meget plads. Vi skal altså hurtigt ud til den her, drenge. Jeg har endda læst den der. Kan ikke rigtig komme hurtigt nok ud til ham. Prøv at finde at skulle gå heldigvis lige over mål. Konate. Det må du gerne vinde den bold der fremover, Konate. Jeg tror ikke rigtig, vores spillere har vundet en eneste hovedstødsduel, når jeg har skudt den op med målmanden fra udsparket. Vanvittig koredning af vores målmand deroppe. Ja, så er der masser af plads til modstanderen her. Der er ikke så meget at gøre, desværre. Prøv at chip den over. Fik nok forsøgt, men går desværre ikke ind for ham. Det må være sidste gang i kampen, vi prøver at smide den op her. Vinder faktisk bolden der. Det er faktisk utroligt godt. Måske kan vi lige få reddet den uafgjort her. Ja, vi dribler ud på kanten, Cabella. Laver indlægget der. Masser af plads. Hvorfor er der ikke nogen spillere inden foran? Der var så meget plads. Og så er der ikke en eneste spiller inden foran. Oh my fucking god, altså. Vi taber 2-1. Ja. Yeah. Hvad skal jeg sige? Han var jo ikke god med modstander. Han var faktisk overhovedet ikke god. Vanvittigt hold han havde. Og har ja, lidt flere skud end mig. Jeg har endda flere skud end ham inden for rammen. For den sags skyld. Alle de taklinger. Det er det samme som i sidste. Jeg har 16 taklinger. Han har 4. Men han der vinder 2-1. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det giver mening, men fair nok. Anyways, et nederlag blev det til. Jeg tror ikke, vi har mødt et eneste hold endnu, der er dårligere end vores. Vi kommer i Division 6. Okay, jeg sagde, det var lidt ligegyldigt. Okay, så måske med en sejr, hvor vi kommer i Division 5. Vi kommer i Division 6. Det passer mig sådan set fint, fordi der er større chance, for vi møder lidt dårligere modstandere, end hvis vi er sådan Division 5 eller 4 i hvert fald. Så det er faktisk fint nok. Vi har en negativ rekord. Det har faktisk aldrig oplevet før, men det, vi er altså også ret uheldige med det hold her. Sådan er det. Anyways, jeg har lige lavet justeringer på holdet, som I kan se. Jeg har altså smidt Vidal ind på centerback. Ham her, vores tidligere venstreback, havde jeg smidt ind på vores højreback nu. Og så har jeg altså sat Ahorke ind. Nu får han chancen igen for at bevise sig op foran, i stedet for at lade Borte for 9. To af vores spillere her var rigtig træt. Vi kan se 73 på ham her, 80 på ham her. Vores højreback havde 69. Eller har 69 i fitness. Det er ikke lige så godt, så vi får dem skiftet ind med lidt friskere ben i hvert fald. Hvor den eneste, der måske er skiftet ud, det er Cabella. Han har kun 80. Men jeg føler, at vi er lidt nødt til at give ham et fitnesskort. Og det gør vi altså også hastet. For det tror jeg, vi får lidt mere ud af end at sætte ham på bænken i hvert fald. Så ja, vi kan se, at vi har klaret. Kom i form. Jeg vil lige se. Jeg ved ikke, om vi får nogle coins for den. Faktisk. Eller hvad vi får helt præcis for den. Vi får en 3-fisk plus legespillerpakke. Oh! Sure, lad os se, enten, hvad står der, enten Premier League eller Bundesliga, jeg så ikke lige, hvad der står. Sure, lad os se, hvad det bliver til. Altså, man kan altid bruge en legespiller. Næsten ligegyldigt, hvad specielt når vores hold ser ud, som det gør. Det bliver altså Kovacic, vi får. Okay, ja, sådan set fint nok. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi kommer til at bruge ham, men det kan være, at vi har i hvert fald en ekstra indskift, vi kan sætte ind på bænken nu i hvert fald. Så ja, vi kan se, som sagt, vores hold her. Rigtig, rigtig skidt. Vi skal ind og spille den sidste kamp i episoden her i Division Rivals. Første Division Rivals, en rigtig kamp i 6. division. Og jeg tror sådan set bare uden videre, at det egentlig er det, vi gør. Og så kan vi kigge på opgraderinger, når kampen er færdig. Okay, vores forstandshold ser sådan her ud. Ja, havde vi forventet noget andet? Altså, det går nok ikke så vildt som det andet. Det er kun sådan en hans målmand, der sådan er virkelig, virkelig god. Altså, forsvaret er jo decent. Resten af holdet er sådan set okay, men det er jo ikke noget, vi som sådan ikke kan slå. Men altså, det kunne være fedt at møde andre starterhold. Åh nej, han ser ud til at være god ham her. Det kunne vi se der. Ah, shit. Ikke så godt det der. Godt spillet af vores mod. Stander, og han. Jeg tror godt, I alle sammen ved, hvad jeg vil sige lige nu, men jeg har ikke tænkt mig at sige det. Jeg siger bare. Godt spillet af min modstander, obviously. Han er god. Det er ikke så meget det. Jeg siger bare, at det er egentlig ret sjovt, at alle steder, den kan ramme hen på returen. Så rammer den derhen, hvor hans anden angriber står. Jeg siger ikke mere. Kan vi komme ned i den takling der? Okay, vi misser i stedet for bolden fuldstændig. Kæmpe chance til min modstander her. Jonas, skud på mål. Godt taget, keeper. Jeg ved ikke, det virker til, at min modstander har lagt controlleren, når man kan vide, om vi så kan være heldige at få et lille mål. Det kunne da være ret nice. Okay, det kan vi så ikke.
Det er faktisk fint spillet af Hawke. Ja. 50 pace. Men også rigtig god styrke. Okay. Det er ikke dårligt. Hvis jeg har Hawke... Nej, den skal bare ligge bedre, den der Konate. Så havde der været helt frit til at Hawke. Oh my god, hvordan... Hvordan gik den der lige igennem min spiller? Nej, det er godt. Det er sgu... Okay, det er godt spillet af min modstander, det der. Og igen... Oh, nej. Yay! Oh my god. Okay. En ting, jeg gør. Igen, ja, han siger altså undskyld. Fair nok. Igen, det er utroligt, fordi han spiller godt. Det er godt opspil af ham. Han fuldstændig tørmer med den skudfinde, han laver. Men i stedet for bare at sige, okay, fair nok, vi giver ham målet, fordi det er godt spillet. Nej, vi skal ikke give ham 2 rebounds først. I can't fucking believe it. Vi går igen til min modstander lidt har lagt controlleren. Jeg ved ikke sådan rigtig, hvad han laver helt præcis. At Hawke her er helt fri, men vi kan sgu ikke rigtig få sparket bolden ind. Så det nytter ikke rigtig noget, når vi i forvejen er lidt svært ved at sådan komme igennem, at ja, vi så brænder os nogle chancer der, og min modstander bogstaveligt talt giver os en friløber. Men okay. Prøv at skudde ud fra der. Okay, ikke dårligt. Lad os bare prøve at lægge den ved første stolpe her. Konate kan måske godt komme op til den der. Det kunne han faktisk godt. Men ikke godt nok hostet desværre. Wait. What just happened again? Seriøst? Det var ikke mig, der mistede forbindelsen. What the hell? Okay. Ja, fair nok, I guess. Hvad sker der så? Jeg ved ikke, om jeg tror ikke, vi får den som en tabt kamp, faktisk. Det håber jeg ikke. Men what? Må jeg lige sige? Blev det seriøst en tabt kamp? Okay, den tæller ikke i statistikken. Men den tæller som... Okay, fair nok. Jeg skulle lige til at sige, fordi hvis vi får en tabt kamp på, hvis modstanderen går ud, så kan man jo bare komme foran 1-0 i hver kamp, og så gå ud af kampen. Fordi så får det modstanderen et nederlag ligegyldigt hvad. What the hell? Nå. Okay. Fair nok den. Anyways, guys. Det blev altså det for den her episode her. Og sorry to say. Jeg ved godt, der blev ja, 2 kampe, der engang blev spillet færdigt. Og så fik vi spillet en kamp færdigt. Der var sådan rent bullshit. Jeg tror faktisk, det er fint nok, at vi ikke fik spillet 2 andre kampe færdigt, fordi jeg ville nok bare have blevet pissed også, hvis det var dem. Skal jeg være helt ærlig med jer, altså det er virkelig ikke for at være sådan nederen eller noget som helst, men jeg kunne virkelig godt overveje allerede at stoppe den her serie, fordi det er bare ikke sjovt for mig at lave. I'm sorry, I don't know. Jeg prøver at det hjælper heller ikke på det, fordi vi har det her hold her, så jeg føler bare lidt rigtigt, at jeg ikke kommer nogen vegne med holdet. Vi har godt nok 1200 coins, men altså hvad er det bedste jeg kan opgradere, min højre bakke, eller jeg kan købe en god angreb eller sådan noget. Jeg synes sådan lidt, det tager for lang tid for os, og vi møder rigtig, rigtig mange gode hold, og vi har ikke fået en god start, fordi jeg har ikke fået det her startpakke her, hvor man får en masse spillere, man kan bruge eller eventuelt sælge. Jeg har bogstaveligt talt købt mig til alle spillerne, og jeg bruger kun det starterhold, man fik sådan helt til at starte med, og alligevel møder vi bare Player of the Month, Lucas, og hvad hedder det, Man of the Match kort, eller ikke Man of the Match, hvad hedder det, Champions League kort, og Once to Watch kort, og alt sådan noget der, og det kan sgu godt tage lidt på humøret, vil jeg sige. Og det er også bare derfor, at jeg sidder her nu og lyder sådan mega depressed. Og det er bare sådan, at jeg kunne sgu da ikke forestille mig, at det er fedt for jer at se. Det er derfor, jeg synes, det er lidt nederen, hvis det er, jeg skal fortsætte med den her serie. Jeg vil gerne høre, hvad I mener. Synes I ærligt talt, at jeg skal prøve at give det en chance? Fordi det er bare sådan, at jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg har lyst. Jeg vil gerne lave noget andet, så noget, der rent faktisk er sjovt at spille i FIFA. Så jeg vil gerne lige høre, hvad I synes om det. Sorry, hvis jeg lyder som en eller anden, der bare sidder og complainer. Jeg ved godt, det er nederen at høre på. Trust me, I know. Men det er bare svært, når man føler, at ja, man ikke rigtig kommer nogen vejen med det, man har gang i. Men altså, sådan er det. Udover det, så håber jeg, at det er nyt at se videoen alle sammen. Sorry igen, for jeg er mega deprimeret. Jeg føler sgu bare ikke lige for tid, FIFA lige for tiden, når man så kommer ind og prøver at give det en chance, og man så bliver, ja, det er det her, man så bliver mødt med. Altså, så det er sgu svært at blive ved med at give det en chance. Så ja, jeg er glad for, at I har set med, og hvis I har nyt videoen, så må I endelig ikke glemme at gå ned lige og smide et like på den. Hvis I ikke er subscribed på kanalen nu, så kan I selvfølgelig også lige ned og gøre det. Jeg kommer også til at lave andre videoer, der ikke kun er FIFA. For eksempel i Superliga Podcast episode 2. Jeg ved ikke, hvornår den udkommer endnu rigtigt. Det har jeg sgu ikke lige tænkt over. Måske først i næste uge. To be honest, det ser vi på til den anden side. I hvert fald, igen, tusind tak fordi, at I ser med alle sammen. Og vi ses.